Er du vild med tal? Er du en hej til matematik? Kan du arbejde med statistik? Og kan du anvende tal kreativt? Så er DM i statistik måske lige noget for dig. Konkurrencen er for gymnasieelever i 3.G, der har matematik på A-niveau. Du vil komme til at arbejde med udtræk fra databaser. Du vil arbejde med behandling af store datasæt. Og endelig skal du finde relevant måde at præsentere dine resultater på. Konkurrencen foregår som en posterkonkurrence. Der stilles årligt en udfordring eller tema for konkurrencen. Og herefter skal der findes tal, der skal tænkes i sammenhænge, der skal beregnes og der skal præsenteres. Hver gruppe præsenterer deres poster og resultater for en række dommere, der alle arbejder professionelt med statistik. Konkurrencen afholdes i samarbejde med Danmarks Statistik, og tilmeldingen foregår på www.undervisningskonkurrencer.dk.